kamp lavet ud. Foreningen er meget velkommen til at tage hjem igen. Og deltage i Jysk Energis konkurrence. Det er bare lige for at minde os selv om, vi spiller faktisk pisse godt. Vi kommer til noget i alle angreb, og så bliver vi taget en enkelt gang på ydersiden der. Ellers sådan stadigvæk, vi har været gode til. Vi har været gode til at tvinge dem til at lave nogle fejl, og så har vi løbet kontra. Vi har bare brændt alt for meget. Vi spiller pisse godt, og godt fast i det. Hvor vi spiller bredt derop, hvor vi flytter boldene. Eventuelt spiller floveovergang for dig, hvor vi har angriber ude på dig, Kalle. Men ellers så kommer vi til chancen. Vi skal bare lige så for han ikke er verdens første målmand, og så hjem igen, og så videre tekst. Ja, kom da, videre, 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 videre! Det var han bare den bedste tekstspiller. Ja, så kan du sige til det ikke. Gutter! Ja! Publikum, vi bliver ved i kamp sammen.